Hej og velkommen tilbage til Mørkets Historier. Når man tager på jagt, befinder man sig typisk midt ude i en skov, langt væk fra andre mennesker. Det lyder som den perfekte ramme for en gyserhistorie, ikke sandt? I dagens video skal vi se på 3 angiveligt sande historier, der viser præcis hvor galt det kan gå, når man er alene i vildmarken. Sørg for at se med til det hele, for der venter nogle uhyggelige overraskelser undervejs. Den første historie blev sendt til mig i juni af en mand ved navn Rasmus Sørensen. Hans historie finder sted i Rold Skov, et sted jeg selv kender ganske godt. Her er hans fortælling. Jeg har været en passioneret jæger, lige siden min far begyndte at tage mig med på tur hver lørdag. Jeg tænkte, at jeg ville give den samme tradition videre til min egen søn. Da denne historie fandt sted, var min søn Peter 10 år gammel. Jeg mente, det var en passende alder at introducere ham for jagtens verden. Jeg bevæbnede Peter og mig selv med kraftige jagtgeværer. Jeg bar dog Hans, indtil vi fandt det sted, hvor jeg normalt finder vildt. Vi kunne have brugt det jagttårn, der stod gemt dybere inde i skoven. Men jeg tænkte, at det ikke ville være den bedste oplevelse for en førstegangstur. Jeg gav ham geværet, da vi havde fundet os til rette. Jeg havde allerede lært ham det grundlæggende om skydevåben, så det var ikke sådan, at jeg tog ham med derud uden nogen som helst erfaring. Jeg valgte, at vi skulle blive på et sted den første gang, da det ville være lettere for ham, og jeg regnede med, at vi kunne gå videre til de mere avancerede jagtmetoder på fremtidige ture. Der var en masse ventetid, mere end normalt på netop dette sted. Jeg kunne se, at Peter begyndte at kede sig. Han gabte og sukkede konstant, og det skuffede mig. Jeg ønskede ikke, at han skulle synes, at denne sport var så kedelig. Så jeg pakkede vores ting sammen og sagde til ham, at vi skulle flytte os. Han lyste en smule op af begejstring, og det gjorde mig glad. Lige da vi begyndte at gå, hørte jeg fodtrin. Jeg lagde lydløst min arm foran Peter og signalerede til ham, at han skulle løfte sit gevær. Det gjorde han spændt, indtil jeg fik øje på et hoved, der kiggede frem bag et træ i det fjerne. Jeg skubbede straks geværet ned, en smule skuffet, men også lettet over, at Peter ikke skød. Jeg gav ham et hurtigt, lille undskyldende vink. Med det forsvandt han tilbage bag træet og var ude af syne. Var han en anden jæger? Jeg kunne ikke se det. Men ud fra det, jeg så af ham, selv på afstand, var der noget foruroligende ved hans ansigt. Jeg kunne ikke helt sætte fingeren på, hvad det var i det øjeblik. At se nogen så dybt inde i skoven var sjældent og også mærkeligt, og denne fyr lignede ikke just en jæger. Så som en sikkerhedsforanstaltning, formoder jeg, styrede jeg Peter i den modsatte retning. Stadig intet tegn på rådyr. Som forventet spurgte Peter mig om manden, hvem jeg troede han var, for eksempel. Jeg fortalte ham bare, at jeg ikke vidste det, og at jeg ikke syntes, vi skulle gå tættere på. Jeg ville ikke lyve for ham. Et par minutter senere begyndte Peter at klage over, at han var sulten. Jeg var også selv ved at blive ret sulten, så vi stoppede og pakkede vores snacks ud. Jeg var ekstremt skuffet over, at der endnu intet var sket. Mens jeg spiste min sandwich, hørte jeg igen fodtrin i det fjerne. Det gjorde Peter også. Han greb straks sit gevær og pegede det i den retning. Mit hjerte sank i brystet, da jeg kunne se den samme mand fra før kigge frem mod os fra et andet træ. Jeg sænkede Peters gevær igen, og jeg bemærkede, at han nu virkede en smule utryg, ligesom jeg selv var. Jeg bed ham vente der, mens jeg begyndte at gå over mod manden og forsøgte mentalt at forberede mig på at konfrontere ham. Omtrent halvvejs derover stoppede jeg og tænkte ved mig selv, hvad fanden har jeg gang i? Min søn står lige derovre. Jeg vendte om og skyndte mig tilbage til Peter og sagde til ham, at det var på tide at tage afsted. Hvis du havde din søn med midt ude i skoven, og du troede, I blev forfulgt, er der stor sandsynlighed for, at du også bare ville væk derfra. Vi løb ikke. Vi gik blot tilbage mod vejen. Mentalt ventede jeg på lyden af en knækket kvist eller et blad, der blev trådt på bag os. Da det skete, skubbede jeg let til Peter for at få ham til at gå foran. Jeg vendte mig vredt om og stormede hen mod manden, som igen kiggede frem bag et træ. Jeg vil sige, at da jeg kom inden for 10 meter af træet, flyttede han sig tilbage bag det og forsvandt. Så hørte jeg et dump, som om noget lige var faldet til jorden. Jeg havde mit latte gevær i hånden, da jeg forsigtigt gik hen mod træet. Jeg sagde ikke engang et ord. Jeg ved ikke hvorfor. Alt jeg gjorde var langsomt at snige mig hen til træet.
Da jeg nåede derhen, føltes det, som om alt omkring mig fuldstændig kollapsede. Eller rettere sagt ophørte med at eksistere. Det eneste, jeg kunne fokusere på, var hovedet, der lå med ansigtet nedad på jorden foran mig. Ingen krop, kun et hoved. Jeg kiggede ikke engang op eller rundt om træet for at se, hvem der havde tabt det der. Jeg faldt bare sammen og sprintede tilbage til Peter og råbte, at han skulle løbe. Vi nåede sikkert hjem inden for 5 minutter, og jeg sikrede mig 100%, at vi ikke blev fulgt. Jeg var dog vågen hele natten og holdt vagt for min families sikkerheds skyld. Næste dag fandt jeg ud af gennem min kone, at der havde været 2 forsvindinger af lokale jægere. Det var der, jeg ringede til politiet og anmeldte, hvad jeg havde oplevet. Jeg var selvfølgelig nødt til at være forsigtig i lang tid, i hvert fald et par måneder, før jeg tog min søn med ud igen. Hvad der dog undrer mig, er, hvordan denne person formåede at få ram på 2 jægere, som helt åbenlyst må have været bevæbnet med en eller anden form for våben. Jeg har siden genoptaget jagten med min sø. Den næste historie blev sendt til mig for bare en måned siden af Nikolaj Sørensen, og den er mere en blanding af en camping- og en jagthistorie. Her kommer den. Det var min første gang på jagt. Jeg var 21 og tog afsted med mine venner Anders, Christian, Thomas og hans kæreste Diana til Roldskov for at gå på hjortejagt. Vi havde 2 separate, ret store telte med, soveposer, mad og drikke til 2 dage og selvfølgelig geværer. Jeg kunne ikke engang fortælle dig navnet på det gevær, Anders gav mig. Det var bare en almindelig jagtriffel. Helt ærligt, så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle mene om det hele. At tage livet af et levende, åndende dyr, som har lige så stor en vilje til at leve, blot for såkaldt sjov, virkede ikke rigtigt for mig. Men det var vist 5. gang, Anders havde spurgt, og jeg følte, at jeg var nødt til at sige ja. Halvvejs gennem køreturen besluttede jeg mig for, at jeg ikke ville skyde nogen dyr. Anders parkerede på en plads, vi pakkede bilen ud og vandrede omkring 1,5 kilometer ind i skoven, før vi slog lejr. Lige efter vi havde sat teltene op, fulgte vi alle efter Anders, mens han stolt plaprede løs om jagtteknikker. Jeg ville ønske, at jeg havde nogen at grine af det med, men alle andre virkede lige så seriøse omkring det. Jeg prøvede at stikke lidt til Anders ved at spørge ham, ville det ikke være bedre at holde mund, hvis du ikke vil skræmme et potentielt bytte væk? Han blev stiktusset. Jeg kunne mærke, at han så det her meget alvorligt, og fra dag af holdt jeg min mund. Og med dag af mener jeg, så længe tingene forløb normalt, hvilket ikke var ret længe. Under vores jagt stødte vi på en ret underlig gruppe mennesker. 3 temmelig store, beskidte mænd med langt fedtet hår. De så ud, som om de tilhørte en slags udstødt gruppe, der levede dybt inde i skoven. De kiggede på os og nikkede ligesom for at sige hej, da vi gik forbi dem en efter en. Vi blev officielt skræmt fra vid og sans. Det lyder måske som noget, man ville grine af, men under omstændighederne var det rædselsvækkende. Vi var dybt inde i skoven, langt fra parkeringspladsen, som i øvrigt var fuldstændig tom. Det lyder måske overdrevet, men de her 3 lignede uhyggelige typer, som kunne være farlige. Heldigvis fulgte de dog ikke efter os. Anders endte med at skyde en hjort. Vi fandt ingen elge. Vi slæbte hjorten hele vejen tilbage til vores lejrplads, og den blev rent faktisk vores aftensmad den aften. Anders og Thomas gik i gang med en modbydelig, blodig proces med at flå og, er jeg ret sikker på, udtage indvoldene på hjorten. Men jeg kiggede kun med i få sekunder. Anders lavede hjortebuer til os. Han var vel forberedt med boller og det hele. Selvom jeg ikke var enig i sporten, var jeg imponeret over Anders. Vi gik i seng, så snart det blev mørkt, med bålet stadig tændt udenfor. Jeg havde virkelig svært ved at finde mig til rette i den sovepose. Anders og Christian faldt hurtigt i søvn, mens jeg derimod må have vendt og drejet var i mindst 2 timer. Jeg har altid haft svært ved at falde i søvn i soveposer. Jeg var faktisk lige ved at stå op for at gå udenfor at tisse, da jeg hørte fodtrin uden for teltet. Jeg åbnede munden for at kalde på Thomas eller Dianas navn, men så slog det mig. Hvad nu, hvis det ikke var dem? Jeg lå helt stille og lyttede. Pludselig, helt uventet, blev lynlåsen til vores telt lynet ned, og jeg kastede hovedet til siden og lød, som om jeg sov. Der var en kort pause, før lynlåsen blev lynet op igen. Jeg ventede til fodtrinene bevægede sig væk. De så ud til at gå over mod Thomas og Dianas telt.
Så indså jeg, at det måtte have været dem, og de sikkert tjekkede, om vi sov, så de kunne, hygge sig, tænker jeg. Så jeg besluttede mig for at lave lidt sjov med dem. Jeg ventede omkring 5 minutter, før jeg lynede teltet op og begyndte at snige mig over mod deres telt. Så opdagede jeg, at deres lynlås stadig var åben. Det er mærkeligt, tænkte jeg ved mig selv. Jeg sneg mig derover og forventede at skræmme de 2 turtelduer. Men da jeg kom tæt nok på, så jeg i stedet 2 mænd inde i teltet, der var i gang med at gøre noget ved Diana. I det øjeblik skreg jeg så højt jeg kunne, mest af frygt, men også for at vække alle. Anders og Christian stormede ud af teltet med deres geværer. Da de 2 mænd flygtede fra teltet, indså jeg noget. Det var de samme 2 mænd, vi havde set tidligere. Thomas og Anders affyrede skud i deres retning for at skræmme dem væk. Men endnu mere rædselsvækkende var det, der skete bagefter. Lige efter de havde affyret skuddene, kiggede vi os alle forfærdet omkring, da mænd fra næsten alle retninger, som før havde gemt sig i buske og bag træer, pludselig stak af i forskellige retninger. Vi forsøgte at vække Thomas og Diana, men det virkede som om mændene havde givet dem en form for bedøvelsesmiddel. Vi havde intet andet valg end at vente på, at de vågnede, hvilket tog omkring en halv time. Løbeturen tilbage til bilen i den bælmørke skov var et af de mest skræmmende øjeblikke i mit liv. Vi aner ikke, hvem de mennesker var, men for alt hvad vi vidste, kunne de have været en del af en slags afsondret, indavlet gruppe, eller måske endda en kannibalistisk familie. Vi har ingen anelse om, hvad de havde tænkt sig at gøre med Thomas og Diana, men vi er bare uendeligt lykkelige for, at vi alle slap derfra i god behold. Den sidste historie er skrevet af Jesper, også kendt som Sprinteren, og han deler sin oplevelse fra en natlig jagt. Jeg var ude på vildsvinejagt om natten i skoven tæt ved min baghave. Jeg sad på lur i det jagttårn, jeg havde bygget for omkring et årti siden. Og ja, hvis nogen skulle undre sig, så havde jeg selvfølgelig et natsigte på min riffel. Man kan vel godt kalde mig en ret hardcore jæger. Jeg vil ikke kede jer med unødvendige detaljer, der bare trækker historien i langdrag, så jeg vil gøre den kort. Jeg vil have alle til at vide, at selvom jeg er enig i, at denne historie lyder langt ude og skør, så er det den skinbarlige sandhed. På en måde betragter jeg mig selv som heldig, at jeg for altid vil have så en rædselsvækkende historie at dele. Nå, men mens jeg sad i tårnet og ventede på bevægelse, kom den endelig. Jeg sigtede og fandt kilden, men det var slet ikke et vildsvin, eller noget andet dyr for den sags skyld. Det var en person, en mand klædt helt i sort. Sorte joggingbukser, sorte sko og en sort hættetrøje med hætten trukket op over hovedet. Men det var ikke det mest uhyggelige. Han slæbte en sæk efter sig. Mit hjerte begyndte at hamre løs. Jeg var ret sikker på, at jeg var vidne til en fyr, der forsøgte at skaffe sig af med et lig. Jeg fortsatte med at observere ham, men så satte han farten led, og jeg sværger ved Gud, det så ud som om han vendte hovedet og kiggede direkte op på mig. Jeg dukkede mig ned bag trævæggene i tårnet, skælvende af skræk. Ja, jeg havde et gevær, men bare tanken om at skulle bruge det mod et andet menneske er forfærdelig. Jeg holdt mig lavt og bad til Gud om, at han ikke havde set mig. Det ville heller ikke give mening, hvis han havde. Det er jo praktisk talt bælmørkt herude. Eller det var i hvert fald min logik. Sekunder føltes som en evighed, mens jeg ventede på at høre fodtrin og raslende blade bevæge sig væk. Men jeg hørte ingen fodtrin. Det eneste, jeg hørte, var lyden af en fod, der ramte et af trætrinene på stigen til tårnet. Jeg mærkede hele tårnet vibrere og ryste, da der kom yderligere 2 trin op ad stigen. På det tidspunkt spurgte jeg mig selv dybt inde. Er jeg i stand til at skyde en anden person? Men af en eller anden grund besluttede den, der stod dernede, så for ikke at klatre hele vejen op. Jeg hørte ham hoppe ned på skovbunden igen og begynde at slippe sækken væk. Jeg tror, jeg forblev frosset som en statue i mindst 10 minutter, før jeg overhovedet turde kigge ud over kanten igen. Kysten så ud til at være klar. Jeg måtte hjem og alarmere politiet med det samme. Jeg hoppede over kanten og klatrede ned ad stien. Jeg tændte min lommelygte, hvilket set i bakspejlet var et dumt træk i den situation, og løb tilbage i retning af mit hus. Jeg nåede kun at løbe i omkring 10 sekunder, da jeg hørte de hurtige, maniske fodtrin knase i bladene bag mig.
Jeg kiggede mig over skulderen, og der var han, kun centimeter fra mit ansigt. Jeg hvirvlede rundt og skød ham i skulderen. Han stoppede og skred i smerte, og jeg brugte det øjeblik på at fuldføre mit sprint hjem. Igen, set i bakspejlet, burde jeg nok have holdt ham som gidsel på en eller anden måde, men det betyder ikke noget nu. Jeg ringede til politiet, som dukkede op inden for et kvarter med et helt eftersøgningshold. Jeg førte dem alle ind i skoven til det præcise sted, hvor jeg skød ham. Der var et svagt, men tydeligt blodspor på bladene, som førte forbi ligsækken. Politiet beslaglagte sækken, og sporet førte dem til sidst direkte til galningen, som gemte sig under en træstamme ved siden af et træ. Han blev anholdt og retsforfulgt for mordet på Mette Nielsen, ejeren af den lokale købmandsbutik. Jeg kender ikke hele historien bag, men jeg ved, at jeg aldrig vil glemme denne her oplevelse. Det er en historie, jeg vil fortælle resten af mit liv. Og det var alt for denne gang her på Mørkets Historier. Hvis du kunne lide videoen og de uhyggelige, sande historier, så glem ikke at trykke på like-knappen, abonner på kanalen og del videoen med en ven, der tør lytte med. Hvad tror du, der ville være sket med Thomas og Diana, hvis deres venner ikke havde grebet ind? Og hvad ville du have gjort i Jespers situation? Del dine tanker nede i kommentarfeltet. Vi ses i mørket.